I fredags der udkom Nick & Jay's nyeste single, som hedder Pænt Nej Tak. Den er fed. Der gik ikke så mange timer før, at Pænt Nej Tak allerede lå nummer 1 på iTunes, så alt er jo, som det plejer at være, når man er Nick & Jay. Vi rører direkte ind på førstepladsen. Vi var så heldige, at drengene stak snuden forbi Voodoo-studiet. De havde lige et kort øjeblik, og vi fik heldigvis en kommentar fra dem omkring det nye nummer. Som engang. Det er samme. Jeres drenge. Jeres boys. Drengene. Nick & Jay. Vores nye single Pænt Nej Tak, den handler om... man skal høre den en gang, så ved man, hvad den handler om. Men for os, der er lidt dumme i nakken, så kan man høre den et par ekstra gange og finde ud af, at der er måske lidt flere lag. Blandt andet er det ustyrligt godt produceret, hvis jeg skal sige det selv. Uh, ja. Vi har også været en 10-12 versioner igennem af det nummer der, men man kan jo sige, at det handler om at sige fra en gang imellem også til nogle forskellige ting, før man bare kan finde sig selv og gå ud på gulvet og give slip, ikke? Jo, et opråb til folk om ikke at stå stille, være i bevægelse. Vi er tilbage noget tramp, men i en 2015 version i stedet for, så... Ja, så hvis folk har lyst til at sige, at det lyder som en god gammel Nick & Jay, så må de sgu gerne sige det. Og selvom at det er stadig lige med et kig frem i tiden, det er lyden af det nye shit. Det her er vores nye single. Pænt nej tak. Tak. Hjemme var dogen, hey nej tak. Dip seriøs, hey nej tak. Tidlig op i morgen, hey nej tak. Skændes med min dame, hey nej tak. Hold mig tilbage, hey nej tak. Hell no. Vi alle ude på gulvet nu. Alle ude på gulvet nu. Jamen, den er altså fed. 2015 tramp. De er altså lige et par skridt foran de gode drenge Nick & Jay. Vi skal videre.